Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Jamen, hvis vi starter med foråret, lige på bagsiden af en måske det mest hektiske efterår, vi nogensinde har haft, efteråret 2012, går vi ind, og hvor vi er fuldstændig flade i den for præcis et år siden. Der var vi meget flade sådan på energi og på det hele. Vi sælger 11 spillere i januar måned og kommer ind i den nye sæson med et nyt kuld og formår faktisk i løbet af foråret sådan at holde niveauet. Vi får en kamp udsat, så vi spiller 4 kampe på 10 dage der i april måned, som vi ender op med at vinde alle 4, får 12 point på 10 dage, og lige pludselig rykker og ligger godt til. Og kan se lige pludselig, at der er en mulighed for at angribe mesterskabet igen. Vi har en meget afgørende kamp mod FCK herinde, som minder om den kamp, som vi spillede året før, hvor vi med en sejr ville kunne spille os ind i mesterskabskampen. Marginaler og en meget tæt kamp. Marginaler, et par offside-mål gør, at vi taber kampen, og desværre må, kan man sige, lige der sige farvel til drømmen om at kunne blive mestre igen. På bagsiden af det følger der nogle, kan man sige, en hel del skader, og jeg tror sådan lige sådan en uges tid, sådan, hvor man lige puster ud og er lidt skuffet over resultatet. Men man går så til angreb igen og ender jo op med at faktisk spille utrolig mange unge spillere i den slutningen af den sæson, og ender op med at få sølv med 60 point. Scorede 50% flere mål end i mesterskabssæsonen, så en fantastisk sæson for truppen, synes jeg, som beviser, at det ikke var en enig svale, at der faktisk er rigtig, rigtig meget guf i truppen og i måden at håndtere tingene på. Så sølvmedaljerne, mener jeg, er en mindst lige så stor præstation som året før, hvor vi bliver mestre. Mestre er selvfølgelig det allerstørste, men præstationsmæssigt, spillemæssigt, vi flyttede rigtig, faktisk på rigtig mange parametre også i løbet af den sæson til det bedre. Så en fantastisk præstation, synes jeg, langt hen ad vejen af gutterne og staben og hele klubben, og følge et mesterskab op med sølv. Så kommer der en periode, hvor vi sælger et par spillere mere, der går nogle spillere fra os også der. Vi får nye til, og vi slæber nogle af de skader med, en 7-8-10 stykker skader med hen over sommerferien og kommer tilbage og har en opstart, som er meget, hvor der er mange buler på vejen, synes jeg. Vi er ikke nok på træningsbanen i forhold til antallet af spillere, vi er. Vi kan se, at sammenhængene ikke er helt, som de skal være i vores træningskampe. Og vi kan se for os den første periode på 6 uger med 11 kampe. Jeg tror, det er 7 i hvad hedder det, Superligaen og 4 europæiske kampe, som vi skal have det mest muligt ud af. Og der vil jeg sige, at det er en periode, som er rigtig, rigtig hård, fordi vi taber den første Superliga-kamp. Forventeligt kan vi ikke helt være med mod Zenit. Uanset hvem vi har spillet med mod Elfsborg, var det kampe, som vi skulle vinde. Og stor, stor skuffelse over ikke at kunne gøre noget ved Elfsborg og ikke at komme forbi Elfsborg. Og jeg kan huske også perioden lige efter de dage, der var efter den sidste Elfsborg-kamp, hvor vi møder Vestjylland herinde på Farm Park. Der var vi langt nede, og det var et kæmpe stort slag, synes jeg. Vi taber 5 kampe med 1 i den første del af turneringen, og får ikke de point, som vi skal have. Så man kan også på tallene dele vores efterårssæson Superliga-mæssigt op i 2 perioder. 9 kampe først og 9 kampe efter. De første 9 kampe, der får vi 5 point. Der går 17 mål ind. Og vores, blandt andet vores antal af pasninger ligger på 420 som et mål for, at vi ikke er så indøvet i det, som vi skal gøre. Anden halvdel får vi 18 point i 9 kampe, plus 3 pokalkampe, det vil sige 12 kampe, hvor det hedder 8 sejre, 1 nederlag og 3 uafgjorte og en målscore på 20-10. Så en helt anden præstation, og vores antal af pasninger er kommet op i gennemsnit på 595 i den periode. Så en voldsom udvikling og et turnaround af dimensioner,
som gør, at vi står nu stærkt og kunne godt have spillet videre her i december. Og vi kunne også se på træningen i dag, der er masser af energi og humør, så vi er på ingen måde slidte eller klar til at gå på ferie. Vi vil gerne spille videre. Så en hård start, en turnaround, som har været en fantastisk oplevelse. At kunne mærke, at gutterne har så meget kraft i sig. Og at der inde i truppen er så meget kraft i spillerne. Både specielt dem, som har været her et stykke tid. Altså vores anfører, MC Liga og Søren Christensen og hvad de hedder alle sammen, som har været her et stykke tid. Kanon stykke arbejde i at få være med til at få det her vendt. Alle de nye, også unge, som har taget det til sig og som har forstået måden at gøre det på. Og så kan vi se udviklingen hen over efteråret. Så det dip, som vi snakker om, vi skulle have, varede, synes jeg, en måned for lang tid, desværre. Fordi hvad kunne det ikke have blevet til, hvis vi havde kunne hugge til fra starten. Men vi må bare sige, at vi har fået den vendt og står nu rigtig, rigtig stærkt. Og jeg synes, der er helt vildt store perspektiver i truppen og i holdet. Og vores kultur har vist sig at være stærk, og det er en kæmpe oplevelse. Jeg kunne godt tænke mig sådan at sammenligne sidste efterår med det efterår, vi har været igennem i år, som selvfølgelig er to forskellige ting, men på mange måder er det vel, kan man godt sige, det er lidt det samme. Altså, det har vel været to perioder, hvor man har lært helt sindssygt meget. Ja, man lærer altid noget, og man lærer specielt noget, når det går ind imod. Og specielt det der med at vente, lave en få ændre modgang til noget, man kan bruge til noget. Få lært af sin nederlag, få lært af den modgang. Det er det, der gør en stærk, og det er det, der viser, at man er en vinder, og ikke kun, når det bare går godt og glat i olie, men faktisk kan håndtere den modgang og vente til noget godt. Så ja, det er rigtigt, at man kan altid lære noget. Vi kan altid tage noget med, og jeg synes, at hele truppen har været fantastisk til det, og kæmpe cadeau til spillerne. Jeg synes virkelig, det har været stærkt af dem. Afslutningen på det her efterår giver vel også sådan mod på og en eller anden form for lyst til at komme endnu tidligere i gang med foråret og de kampe, der ligger i Superligaen der. Hvad er det for en hist, vi sådan lige har fået tændt her til sidst? Jamen for det første så sidder spillet rigtig, rigtig godt i skabet. Vi har i gennemsnit skabt dobbelt så mange chancer som vores modstandere igennem den sidste periode, igennem de sidste 2 måneder. Vi har et utroligt hold og højt antal pasninger igen og altså en god kontrol i kampene. Og har fået resultater, og måske ikke engang de resultater, som vi kunne have fået, hvis vi havde været skarpere. Vi har været et af de mindst effektive hold i forhold til skabte chancer, i forhold til hvor mange mål vi har scoret. Og det betyder, at der ligger et kæmpe potentiale i at være skarpere på den sidste del af spillet. Så ligger der rigtig mange point at vente på os. Og det er klart, at vi går på ferie med helt trippende og glæder os til at komme tilbage, fordi vi vil angribe det her forår igen. Og der venter en meget vigtig kamp, som den allerførste mod Esbjerg, hvor vi kan tage et skridt væk fra stregen allerede der. Og det er jo første målsætning. Det er at komme så langt væk fra stregen, at vi er i sikkerhed. Og når det er gjort, jamen, så sigter vi opad og ser, hvor langt vi kan komme frem i verden. Og så ligger der en spændende semifinal og venter på os til pokalen, så vi har en mulighed for at komme i en pokalfinale. Så masser af perspektiver i det her korte forår. Vi er fuld af ambitioner og fuld af lyst til at angribe. Og vi plejer at sætte gode forår sammen, og jeg tror, der venter endnu et.